Vi fortsætter med at kigge på danske aktier med minimal risiko i forhold til potentiel afkast. Denne video kommer til at handle om selskabet TCM Group, som er et mindre selskab i den her omgang, der ikke er en del af C25-indekset. Men nogle gange kan det jo være en fordel at vende nogle af de sten, som de andre ikke gider. Så sæt dig godt til rette, og lad os tage et grundigt kig på TCM Group. TCM Group producerer og sælger køkkener. De har flere kendte mærker, som f.eks. Svanekøkkenet, Tvis Køkkener, Nettoline, og for nylig så opkøbte de Aubo i Norge. De har haft nogle lidt dårlige år, både for forretningen og for aktieprisen. I starten af 2022 lå aktien omkring 160 stykker, og er siden faldet 70% til nuværende ca. 45 kroner. Forretningen giver ikke overskud, og de har påtaget sig mere gæld, og sågar fortyndet trofaste aktionærers ejerandel ved at printe nye aktier. Så hvorfor skulle man dog købe sådan et selskab? Før jeg svarer på det, er vi nødt til at se på, hvorfor det ser så grimt ud for TCM Group. For hele branchen var 2020 selvfølgelig ikke nemt, men der kom nye problemer til i 2021. Forsyningskæderne rundt om i verden kunne ikke levere det, der skulle bruges. 2021 begyndte også at byde på stigende inflation, der krævede prisstigninger. Derudover betød højere renter, at det ikke længere var gratis at låne til et nyt køkken, og efterspørgselen på et nyt køkken faldt. Ved en simpel Google Trend-søgning på køkken kan man se i Danmark, at interessen er gået fra indeks 100 i 2020 og stabiliseret sig mere omkring de 60 stykker. Samtidig kan vi også observere, at danskere måske efter covid-krisen havde lyst til at bruge deres penge på nogle lidt andre ting, som f.eks. rejser. På grund af højere fragtrater, og fordi det havde været svært at få tingene leveret til tiden, så valgte stort set alle i branchen at øge deres inventarer. Pludselig, med den faldende interesse, havde man en masse inventar, der tog plads og kostede pengene at opbevare. Nogle selskaber valgte derfor at øge reklameudgifterne, heriblandt TCM Group, for at komme af med alt det inventar, man havde akkumuleret. Både TCM Group og Nobia stoppede med at betale udbytte i slut 2022 på grund af at marginerne faldt. Det har vist sig at have været en rigtig god beslutning, da 2023 også har været et hårdt år. TCM Group har desuden holdt fast i deres forretningsmodel og udnyttet svagheden i markedet til at opkøbe Aubo Production i Q2 23. 2023 bragte desuden i tredje kvartal tab på bundlinjen for første gang for TCM Group. Noget af det kan forklares med, at det er første gang siden midt 2020, at der er så mange huse til salg på landsplan. Færre bolighandler og større udbud betyder, at der er færre køkkenprojekter i gang overall. Mindre volumen i køkkenprojekterne er bare endnu en ting, som er med til at skade marginerne for TCM Group, som man kan se er faldet til nu under 20%. Svagheden i disse år kan aflæses i hele branchen. Blandt andet kan det aflæses i tallene for de to store hvidevareproducenter, Whirlpool, som er faldet med 60%, og Electrolux, som har taget den samme tur. Kigger man på deres regnskaber, kan man se, at begge selskaber taber penge, da marginerne de lider. De snakkede for nylig i podcasten Millionærklubben om at prise aktier til perfektion. Hvis man ser på TCM Group og deres storebror Nobia, så kan man sige, at det modsatte gør sig gældende. Alt, der kan gå galt, det er gået galt, og markedet har sendt dem godt og grundigt ned i hullet. Og lige netop derfor kan jeg godt lide både Nobia og TCM Group. Alle de problemer, jeg har nævnt, de er midlertidige, og det er en cyklisk branche. Hvis man kigger på Nobia, så er det tydeligt afspejlet i aktiens historik. Aktien kører som bølgegang, op 200, ned med 90, op igen 300, ned med 60, op med 400%, og nu har den virkelig fået tæv. Hele vejen ned, 90% igen. Så der er altså tale om en cyklisk branche. Tilbage er der jo så at spørge sig selv, om man tror, at tingene har ændret sig permanent. Tror man, at danskerne i mindre grad fremover vil lave nyt køkken? Vil Danmark bygge færre huse? Eller har Nobia og TCM Group simpelthen tabt forbindelsen med, hvad kunderne gerne vil have? Jeg mener personligt at kunne svare nej til alle de spørgsmål, og jeg synes allerede, at vi har set nogle positive ændringer for TCM Group. De har slanket sig for at forbedre driftsmarginerne, blandt andet ved at fyre 6% af deres medarbejdere. Størrelsen på deres inventar var også inde i en god udvikling og faldt med 25% i 2023. Dog skete der med opkøbet af Aubo en stor stigning i inventar, hvilket giver god mening, da de har nogle helt andre designs. Gælden blev i 2023 også gevaldigt nedsat frem imod opkøbet og faldt faktisk med 20%. Selvfølgelig steg den i forbindelse med opkøbet og blev faktisk sendt tilbage til samme niveau som året før. Det skyldes, at købet blandt andet blev finansieret ved, at der blev printet nye aktier. Så ja, de loyale aktionærer ejerandel er blevet fortyndet, men de har også fået noget for pengene. Nu jeg snakker om at nedbringe 1%, så vil jeg lige nævne, at 93% af dem, som kigger med her, ikke abonnerer på
kanalen endnu. Det hjælper kanalen rigtig meget, hvis vi kan nedbringe det tal også. Kigger man på inflationen, er det ikke sikkert, at vi er helt ude af skoven endnu. Men den ser ud til at være mere stabil i hvert fald. Det samme kan siges om forsyningskæderne, så det er 2 ting, som har forbedret sig for TCM Group. Jeg kan godt lide, at de holdt fast i deres strategi, på trods af den modstand, de har mødt. For det er en strategi, som har gjort, at de har kunne vokse med 10% per år. Og den dag, der igen kommer i gang i boligsalget, jamen så står der mange huse og venter på nye ejere, og de kunne måske godt tænke sig et nyt køkken i den forbindelse. Historisk set har TCM Group betalt 5-6 kroner i udbytte, hvilket altså skulle give med nuværende pris indtil 12%. Jeg kan godt lide både Nobia og TCM Group, for selvom TCM Group er prissat lidt højere end Nobia, så har de en historisk vækst, der er 5 gange højere. De har desuden bedre marginer og er overall lidt bedre kvalitet. Det er også et mindre selskab, som gør, at de kan reagere bedre på makroøkonomiske ændringer. For mig personligt er det ideelt med ca. 30% af mine penge i Nobia og 70% i TCM Group. Jeg mener, at med nuværende værdisætning er risikoen på den lange bane minimal. Men det kan være, at det er for tidligt at købe aktierne allerede i 2024. Men på grund af den minimale risiko, som er mit primære fokus, har jeg intet problem med at starte en position nu.